Hej alle sammen, og velkommen. I dag så vil jeg bare lige lave sådan en med komme mig ud af en boks. Jeg skal muge en boks, og så skal jeg hælde vand og hø og mad i boksen. Så jeg har lavet, okay, det kan jeg ikke vise. Jeg har nederdel på lige nu, og det kan jeg jo ikke på, så jeg tager lige min arbejdsække på, og så kommer jeg bare ud. Så er jeg klar til at komme ud af mugen, så jeg vil bare lige med at komme ud på døren her. Ja, jeg har arbejdsække på, og så har jeg træsko på, og så har jeg hue på, og så har jeg arbejds med, fordi det er sådan lidt kedeligt at muge, når der ikke er musik, synes jeg, og så har jeg vandet med i lommen. Jeg skal senere til ridning. Jeg har til min prøvedag, det er derfor jeg er så tidligt hjemme, ellers så er jeg først hjemme kl. 4. Og så tænker jeg, at vi har, efter min søster kommer hjem, så skal mig og min søster og min mor, vi skal i en butik, der hedder Heri, en hestebutik. Og hvis ikke vi skal det, så tænker jeg at tage en ridetur på Flauta. Og vi kan lige starte med at se, hvordan de har det egentlig. Så ja, vi skal selvfølgelig nok være med. Så er jeg kommet ud til hestene, og Flauta, hun har sit pengedækken på, og Produr har sit pengedækken på. Og du har ikke noget dækken på, vel? Altså, det er den lille buller her. Jeg skriver. Så nu går jeg op og murer igen. Jeg har lige hurtigt fundet en bølge, som er Prudens. Hej, det er dejligt. Så er jeg kommet tilbage i stallen, og jeg tænker lige, vi starter med at tage nogle handsker på, fordi det er mega koldt udenfor. Hvad sker der for det her for tiden? Jeg har faktisk glemt at sige, at når klokken 5:30, der skal jeg til ridning ude hos det bedste sted, jeg går til ridning, og faktisk også det eneste. For jeg synes, det er simpelthen så dejligt, og det er på Island, og så det ene undervisning. Så har jeg fået nogle handsker på, og ja, lad os da bare lige få sat jer et sted. Jeg sætter lige min arbejdsig og sætter noget musik på. Jeg har sat musik i ørerne nu, og så kan vi bare i gang med muge og fylde vand, fordi jeg kan se, at vandet det er frosset, men det tager vi bagefter. Jeg tager lige og murer min mors og min søsters boks. Jeg henter lige vand. Det synes jeg behøver jeg ikke at filme, fordi sådan, ja, der er ikke lige steder, jeg kan stå, men jeg skal gå med vandkander og sådan noget til det. Jeg har lige hentet vand, og nu vil jeg til at feje staldgangen. Staldgang er staldgang. Det er bare sådan lidt her, ikke? Det der vil jeg lige feje. Nu bliver jeg færdig med at ordne stald. Jeg har både fået muret, givet vand. Hø har jeg dog ikke givet, fordi det er noget med min mor, hun ved meget, de skal have. Så det ved jeg ikke. Nu vil jeg gå ind. Og så vil jeg lige vente på min mor kommer hjem for at høre om
hvad jeg skal. Om jeg må ride inden, eller om vi skal i høks. For jeg skal have nogle nye ridestøvler. Så det er ikke bare ridesko, eller støvler. Så tak fordi I har set med.